Så vil jeg lige give en demonstration af den liquidator, jeg lige har købt fra Mormand. Den er her. Ser sådan her ud. Jeg har også deres gummi i. Jeg har selv skåret gummiet. Det er faktisk ikke så svært. Man skal bare gemme den første gummistrand man får. Men nu prøver jeg lige at give en demonstration af, hvor let man skal tørre. Sæber jeg lige vinduet ind. Så kører vi. Så ser vi lige, filmer jeg kanten. Og jeg har ikke tørret endnu. Der er ingenting. Man kan måske lige tørre selve rammen hurtigt, for ikke at få sæbe ind på ruden, men i princippet så er den færdig nu. For vildt. Jeg vil bare lige vise det, og ja, Mormand Liquidator, den er simpelthen bare god.